Er du hangry? Har du brug for at være stille? Ja. Nå. Vi er kommet til Baia Feliz. Det er vi. Faktisk det første sted, vi besøgte, da vi kom herned til øen. For mange, mange år siden. Ja, du har været her før mig, men som par, der var det faktisk det første sted, vi kom til. Vi havde en ferielejlighed hernede i noget, der hedder Tres Vidas hernede bagved. Det var ret hyggeligt. Det var en vinter. Og så det var noget af en oplevelse for sådan nogle kolde nordboer, som også kom herned en vinter, hvor det var 25-30 grader varme. Så det var sådan set det første sted. Vi skal ned bagved og kigge lige om lidt. Det skal vi have. Men vi skal have noget at spise. Fordi at, ja, det har jo igen været en varm og travl dag ved swimmingpoolen. Med, det var oppe på 38 grader sådan noget. Noget af den stil. Noget af den stil, ja. Så vi skal herind bagved. Det er ret hyggeligt herinde. Og så har vi jo fået noget nyt grej med jo. Der er kommet nyt kamera i huset. Så det her, du jeg står og filmer her, det er jo version 1. Og det er version 4. Så der er sket lidt. Vi skal lige lære det at kende. Det skal vi. Og lidt øv i det, der er, at den lydmikrofon, jeg har på det her kamera, den passer altså ikke på det nye kamera. Det var lidt øv. Men derfor skal vi bruge det alligevel. Og så ligger der det der store hotel herinde, Hotel Ogidia. Det er også ret fint. Der fik vi morgenmad op dengang, ja. Så det var fint. Men vi skal have en bagved. Have noget god mad. Men prøv at tænde for det engang. Prøv at tænde for det nye kamera. Så vi skal få filmet lidt. Ja, nu har jeg jo ikke prøvet at tænde. Jamen, det fungerer fuldstændig som det her. Det er bare at trykke på knappen, på optag-knappen, så tænder det op. Det gør det. Så det bliver lidt spændende. Men der er nok lidt vindstøj på det. Så prøver jeg at skifte lidt imellem de optagelser her, som vi laver herude fra mellem det her. Men vi skal herover spise. Det skal vi. Det skal vi. Så vi kan få lov til at sidde i skyggen. Fordi der igen har det jo været lunt. Det er rigtig hyggeligt det herovre. Det er det. Vi har mange gode minder herude fra. Ja. Der er desværre rigtig meget, der er lukket herude. Ja, det er der. De har jo også svært ved det, fordi de er jo meget presset af alle hotellerne med deres all inclusive. Ja. Og igen. Jamen også almindelige butikker, jo ikke ja, kun det er restauranter. Nej, men det er, folk bliver op på hotellerne, ja. Ikke? Ja. Men igen, servicemeddelelse. Lad være med at tage all inclusive hotellerne, fordi så dør sådan noget som det her. Det gør det simpelthen. Ja, der er jo skærm på foran også, jo, så man tager hele tiden. Ja. På det gamle her, der skal man aktivere skærmen, og så kan man ikke se den bagerste skærm. Det har jeg aldrig lagt bag til. Nej. Aldrig nu, så lige. Lad os prøve at se, om vi kan få et bord heroppe. Ja. Optag knappen, så tænder det op. Det gør det. Så det bliver lidt spændende. Det gør der er det. Nok lidt vindstøj på det, så prøver jeg at skifte lidt imellem de optagelser her, som vi laver herude fra. Men vi skal herover spise. Det skal vi. Det skal vi. Så vi kan få lov til at sidde i skyggen. Fordi der igen har det jo været lunt. Det er rigtig hyggeligt det her. Det er det. Det er det. Vi har mange gode minder herude fra. Ja. Men der er desværre rigtig meget, der er lukket herude. Ja, det er det. De har også svært ved det, fordi de er jo meget presset af alle hotellerne med deres all inclusive. Ja. Og også af almindelige butikker, jo ikke ja, kun restauranter. Nej, men folk bliver op på hotellerne, ja. Jo ikke? Ja. Men igen, servicemeddelelse. Lad være med at tage all inclusive hotellerne, fordi så dør sådan noget som det her. Det gør det simpelthen. Ja, der er jo skærm på foran også, så man tager hele tiden. Ja. På det gamle her, der skal man aktivere skærmen, og så kan man ikke se den bagerste skærm. Det har jeg aldrig lagt bag. Nej. Aldrig nogensinde. Lad os prøve at se, om vi kan få et bord her. Ja. Ja, her har de jo ikke noget menukort. Der skal man scanne sådan en QR-kode. Ja. Det er noget crap. Det er sådan en leftovers fra covid. Det er det. Ja. Ja. Bare fint derude, det er der. I gamle dage, der var der vand nede i den der... Det er der også i dag. Er der vand nede? Ja. Skal vi ned og kigge på, så? Ja. Michelle, hun rendte rundt og legede dernede. Ja, det gjorde hun. Jo, pladsen. Gik og pjaske i vandet dernede. Det, det var ret sjovt dengang. Får du lige køle fingrene? Ja. Har du varme hænder i dag? Ja, det har jeg. Det har også været lunt i dag. Ja, det har. Og det sjove er, at der er jo ingen vind hernede lige i øjeblikket. Nej, altså det er meget minimalt. Men vi har fået lidt at drikke, så kan vi få svalet gangen. Ja. Så kom der hvidløgsbrød til os, og jeg har fået noget hvidløgsdip. Det er jo sundt, jo. Det er det. Ved du, hvorfor det er sundt? Så har man hele sengen for sig selv. Det er rigtigt. Vi skal have lidt hvidløgsbrød. Det er der ikke nogen grund til at filme så meget i. Nej, men det smager er, godt. Det er jo som det er. Det har vi prøvet mange gange. Så kom der mad. Det gjorde der. Ja. Og du fik Steve Diana. Ja. Den ser god ud, den gør. Det gør den. Og det var med champignon, svampesovs, ikke? Champignon, svampesovs. Ja. Og kanariske kartofler. Ja. Og så har du også fået mojosovs til. Ja. Og jeg har fået roquefortsovs. Ja.
til min filet mignon her. Det skal jeg prøve. Ja. Og nej, der er tre stykker. Jeg skal nok blive mæt, det er helt sikker på. Ja. Og så er der grøntsager. Det kan vi godt lide. Åh, det er gode på måde. Ja. Og den bøffen, jeg fik i går ude i Puerto Rico. Åh, den var god. Den var bare mega god. Det var en god pebersauce også. Det bedste mad, jeg har fået, det var der anden dag inden. Ja, plankebøffen der, ja. Den, ja. Det var jeg. Vi skal derned og spise en gang mere. Ja, der skal vi ned og spise ude med Lonea og sted. Det kan så være vores afslutning. Jamen, det kan egentlig godt være, jo. Det kan da godt være. Nu skal vi have et god mad. Skal du smage på det? Det synes jeg det. Mens jeg alligevel har maskinen fremme her. Og så skal vi ud og gå lige bagefter. Det skal vi. Vi har nogle ting, vi skal vise her. Og vi er ikke færdige nu. Vi skal også i Jumbo-centret. Ja. Det skal vi. Til dragshow. Ud og kigge på damer. Vi skal ud og kigge på damer, ja. Det er helt sikkert. For jeg har taget kameraet med. Og håber på, at jeg kan få nogle billeder af dem dernede. Som jeg lægger ud på Instagram. På ej, min egen. Det er godt gået. Er det godt? Mm. Men det er også oksemør på, ikke? Mm-hmm. Ja. Og den er gennemstegt, det her. Den er også helt, som den skal være. Det er bare i orden. Så må det være min tur til at smage. Det skal det. Er det på spyd? Ja, der er et spyd i, ja. Det er der. Der er spyd i. Det er spydmad. Lad os se en gang her. Den væk af. Det var en svamp. Jeg troede, det var kød, det her. Det var en svamp. Nå, vi starter med at smage på tingene, uden sovs. Det var et lille stykke. Ja. Nej, den er i hvert fald gennemstegt. Det sagde du. Og det har jeg også bedt om. Ja. Ja. Skal lige have det her skud af her. Tag lige et af den rigtige ende her. Og det er varmt, kan jeg mærke på mine fingre. Er det spændt på lyden i det kameraet her? Ja. Nu når vi ikke har noget. Jeg har da ikke en mikrofon på. Ja, det var en stor. Og så er det sovsetesten. Der er god vedhæftningsevne i den. Ja. Det er det. Det ser godt ud, det her. Drøb, drøb. Rokkefort sovs. Den er god, den er. Ja. Skal vi tykke videre? Jeg skal lige tørre mig munden. Jamen det skal vi da. Ja. Vi skal bare videre nu. Det smager vi. Godt, det her mad jo. Nå, lidt skat. Smager det? Det smager rigtig godt. Du nyder din aften her. Var jeg feliz? Det er dig. Mm-hmm. Ja, det er god mad det her. Jeg skulle måske have valgt den i en, i en medium, i stedet for en well done. Mm. Det skulle jeg, men ja, sådan er det jo. Ja. Det går nok. Den smager fint alligevel. Der er slet ikke noget der. Og sovsen, den er helt formidabel. Ligesom din også. Ja, så fint. Jamen, det er god, ikke? Ja, det er godt. Det er rigtig dejligt. Ja. Ja. Vi hygger os Max her. Det gør vi. Det er godt at slappe af. Og ja, der sker mange ting, når vi kommer hjem også. Hvad er det for, I at vide? Det gør I. Så der er en meddelelse, når vi kommer hjem. Ja. Nu vil vi fortsætte med at spise vores gode mad her. Skal lige have det hele med. Der er lige strategisk her, et lille stykke bacon og kød. Så skal vi se, om jeg kan få det hele op her. Ej, det går i stykker nu. Ej, nej, det går i stykker. Det er lige før. Næh. Det var lige før, at du lige en Sam the Cooking Guy. Fik du det hele med? Ah, der er noget i bunden. Du er også ved at være der, lille skat. Ja. Jeg var lidt hurtigere end dig i dag. Ej, det plejer som ikke at være. Det er noget tid. Ja. Ah, sådan er det jo. Jeg nyder stadigvæk maden, det gør jeg. Og jeg nyder at være her. Åh, oh, se månen. Kan I se den? Måske. Og det er lækkert herude. Det er det. Ah, hyggeligt. Skal vi lige, når vi går, så skal vi lige herned en gang her, ned bagved og kigge, når vi er færdige her en gang. Huha, fik vi mad derovre, aftensmad. El Bolodero, tror nok det hedder. Og dagens skade, 53,60. Faktisk ikke galt. Det er jo halvdyrt kød, det vi får jo. Så det er faktisk ganske fornuftigt. Det vil jeg da nok have lov til at sige.
står så rent lige og kigger derinde pizzasted der. Der har vi også spist det en gang for mange år siden. Og faktisk rigtig godt dengang. Og så ligger der bare souvenirforretninger over det hele hernede, jo. Men der har faktisk ligget mere. Ja, det har jo været helt fyldt op her, jo. Ja. Det var meget populært dengang, da vi kom her. Det er jo, hvad er det, 20 år siden, ikke? Så noget af den stil. Der lå der meget mere, der lå en kæmpe slikforretning hernede også. Det gjorde der. Ja, alligevel hyggeligt. Det er der. Flere souvenirforretninger. Og de har stort set det. Skal vi ind og kigge? De har stort set det samme alle sammen. Nej, det behøver vi ikke, for der er ikke aircondition. Er der ikke aircondition? Hvad vil du fortælle om? At der har ligget en dansk slikbutik derinde. Det er rigtigt, ja. Og en sød vige. Ja, hun flyttede jo til Afghien igen. Ja. Men der ligger en dansk slikbutik tilbage i tiderne. Nu ligger der ikke noget. Og supermarkedet har også. I Bordino. Og flere souvenirbutikker her. Ja, der er mange af dem. Så er vi inde i Bordino. Ja. Meget sjovt at gå rundt og kigge her og se, hvad de har ting og sager. I forhold til, hvad vi har derhjemme. Altså. Og hvad tingene koster. Ja. Men du kan se den der faktisk ikke, vi har købt derhjemme. Ja. Den koster, ja, du kan få den set en øje. Ja, det er da rigtigt, ja. En euro. Ja. Hvor mange gram er der så i? 80 gram, ikke? Jo, 80. Ja. Jamen, den vi har købt derhjemme, den har vi givet 1,5 euro for. Ja. Og der er 140 gram i. Ja. Og det er jo klart, at hvis man finder et rigtigt supermarked, sådan, altså, hvor de lokale går, så er det selvfølgelig billigere, fordi det er turistsupermarkeder her. Det kan man også huske. Ja, fint hotel. Det er det. Vi har aldrig prøvet at bo derinde. Det har vi ikke. Vi har boet på de her 60 suiter herovre, som ligger herovre bagved. Der har vi boet 3 gange? 4 gange? 4. Ja. 3 gange alene, og så 1 gang sammen med et vennepar. Har vi boet derovre. Ja, den ene gang, der havde vi jo Michelle med. Ja, det var det jo, ikke? Og så, når vi var nede, vi har også været nede sammen med Sarinias mor og far. Og så når vi kommer ned, så er det første, min svigerfar han gjorde, det var lige ind og købe bajer. Han skulle ind og have 6 øl. Ja. Huha. Og så af med skjorten. San Miguel. Ja, han skulle have San Miguel. Ja, det skulle han. Det skulle han. En god svigerfar. Han er desværre ikke mere. Der er mange, der ikke er her mere. Det er der. Nå, nu går vi ned turen til stranden og kigger. Vi har boet lige herovre. Af flere omgange. I de forskellige. Vi har boet i den der år, der hedder 310. Der har vi boet over. Og så har vi boet nede i 309 eller 8. Jeg tror faktisk, det var 308. 8. Var det 8, vi boede i? Ja. Ja, vi har boet i 3 af dem. Ja, vi har boet i 3 af dem. Men... jeg tror, vi har boet i... Kan I huske det? Det er jo mange år siden. I den første, og så de to der. Ja, det kan sagtens være. Ja. Og alt det andet, det er jo tilknyttet det store hotel. Ikke? Men der har du også adgang til, når du bor inde i dem her. Ja. Der har du også adgang til det. Hele området har jo... Ja. Og har du morgenmad med i det her, så er det morgenmad, du spiser op på det store hotel heroppe her. Og det her, det er jo igennem Tui jo. Ja. Og i gamle dage var det jo startture, de havde jo bamseklub og alt muligt. Ja, nej, hvor har vores... kunne komme ind og... Ja, vores datter hygge sig heroppe, ja, i bamseklubben. Ja. Og det er rigtig fint hernede. Det er virkelig godt for børn, ja, herude. Ja, det er et suverænt børneområde. Ja. Og deres pool, de har derinde, jeg ved ikke om vi kan snige os derinde og sådan noget. Men deres pool derinde er jo ekstremt børnevenlig. Det er det. Og det, men det er et rigtig godt område for børn. Det er helt sikkert. Så kom vi ned til vandet. Det gør vi. Og som I nok kan se, så stranden hernede, det er røv og nøgler. Ja. Det er det. Og det er jo stort set også, det er kun lokale, der bruger det hernede. Men de har jo hernede, der har de jo sort sand. Ja. Det er jo lavasand. Det er altså en oplevelse at rende rundt i. Det er lidt vildt. Men flot er hernede. Her er rigtig fint hernede. Vandet, det kan jo et eller andet, jo. Det vil jeg nok have lov til at sige. Ja, det her ude. Det her, det kan også noget. Ja. Det kan det virkelig. Det ser meget anderledes ud, end ude i Kastanien. Ja. Ja. Det er en anden kyst. Jamen, det er det. Det er en anden kyst, ikke? Altså, tingene ser anderledes ud herude. Ej, prøv at se den der nede på stenen hernede der. Ja.
Det ser lidt sjovt ud. Ja. Ja. Men flot er herude. Og lækker derude. Så kører vi for Baja Feliz. Så skal vi også lige prøve det nye kamera her i lowlight. Fordi det skulle være bedre i lowlight end det gamle jo. Det skulle det jo, fordi billedsensoren er større. Så nu må vi se, hvordan det ser ud, når vi får det på. Men nu har vi kørt for Baja Feliz. Så umiddelbart ser det rigtig fint ud. Ja. Og så kører vi til Playa de Ingles nu. Så skal vi ud i Jumbo-centret. Jumbo. Gå lidt rundt. Vi skal finde en restaurant derude, som vi skal prøve at spise på, som vi har fået anbefalet. Det skal vi ud og finde. Så det er bare derudad. Så kom vi i Jumbo-centret. Det gjorde vi. Det var et mareridt at finde en parkeringsplads. Ja, fuldstændig. Vi kørte vej op og vej ned. Og jamen, hvad har vi brugt på det? 20 minutter? Ja. Halv time? Ja, på at køre rundt. Det er helt vildt. Det er det. Men ja, vi kørte ind, hvor man kan betale for det. Ja. Og hvor kan jeg sige, normalt ikke? Her, denne her, ikke? Der er ikke nogen, der gider betale for noget hernede. Der plejer aldrig nogensinde at holde en bil herinde, der er stort set fyldt op. Det er lidt vildt. Men vi kom i Jumbo-centret. Det er vi. Skal vi rundt og kigge lidt? Ja, jeg vil lade på til, når man har et... Jeg snakker spansk, jo. Det gør han jo. Jeg fatter jo ingenting, jo. Det vil jeg nok sige. Det er irriterende. Godt tænke mig at kunne spansk. Det ville være fedt. Vi læste lige i en tøjforretning her. Det er pænt lunt udenfor. Og der er jo aircondition herinde jo. Så kan man, lige få en pause. Ja. Det er mange sjove ting herinde. Mange spændende ting. Ja. Så kom vi ned under. Ved alle barerne og alle ting og sagerne. Der kan man komme ned og få nogle gode drinks hernede. Så vil lige passe på musikken med copyright. Skal du op og have en hoppetur? Nej. I de der luftgynger der? Nej. Ej, det er ikke lige dig, vel? Det tænker jeg heller ikke. Ej, det er mine to børn også, ikke? Det er det. Men som I kan se, Jumbo-centret. Der er i hvert fald gang i den. Hele vejen rundt. Det er helt sikkert. Er det et meget godt center? Er det et center, der virkelig har forstået at holde sig selv i gang? Ja. Det er det. Men nu skal vi finde et sted at sætte os ned og få en lille en. Og snakke om dagens begivenhed og slappe lidt af. Så har vi fået sat os. Det har vi. Ved et lille bord her. Ja, nu skal vi lige have lidt at styrke os på. Ja. Det har været en år lang. Ja. Men der er faktisk temmelig varmt her. Det er det. På vej ud, der stod varmt sted på 29 grader. 27 nu. Det er mere end 27 grader. Ja. Men der er en luftfugtighed på 90, ikke? Eller hvad det står der? Jeg synes, der er meget fugtigt her. Det synes jeg. Men der er hyggeligt hernede. 68 kun. Et af problemerne i dag, det er jo, at der er ingen vind her jo. Overhovedet ingen vind. Der er så vindstille, som der kan være. Det er altså meget unormalt. Så kom der lige Tequila Sunrise og en Virgin Colada. Ja, ja. Det smager jo ret godt jo. Skal du smage? Din Virgin Colada. Og det er en kaloriebombe af en anden verden, det der. Men de smager meget godt, jo. Kan det godt bruges? Det smager virkelig godt. Ja. Skal jeg lige have mig en Tequila Sunrise her? Den er god. Sådan en 10-12 stykker, så er vi meget godt gående. Så har vi jo fået drukket vores drinks. Det er vi. Det er snart ved at være sengetid. Ja. Det er det. Men 13,60 for sådan to softige drinks der. Det er jo ikke galt, jo. Det ser jeg med at gøre. Så nu vil vi rejse os og gå videre rundt i CR Center her. Det har været en varm dag. Det har det. Endnu en varm dag. Endnu en varm dag. Og jeg fik lidt et par t-shirts. Det gjorde jeg. Og en sweatshirt. Og en sweatshirt, ja. Det gjorde jeg. Ja. Nu er vi kommet tilbage til hotellet. Og det er lunt. Nu skal vi op og måske lige have en lille skyller. Det skal vi. Ja. Fordi vi har det rigtig, rigtig varmt. Ja. Men sådan er det jo. Det er jo vilkårene, når man tager de varme steder hen. Det er det, ja. Andet er der ikke at sige til det. Det er det ikke. Det var dagens video. Mm. Mm.
så sådan set bare sådan lidt, hvad vi render og laver hernede. Ja. Af sjove ting og sager. Det er bare bedst end det. Sådan er det bare. Ja. Vi ses i næste video. Giv jer en god aften. Ha' det godt. Hej så længe. Mine. Jeg tror også helt brugt det på ryggen.